Dette er vores teaterstykke. Det er så familien. Per er far, Louise er mor, Mads er søn og Bella er datter. Det er så Susan, den hemmelige flirt, og herr Carlsen er advokaten. Kom så børn, vi skal i skole. Mads og Bella, har I taget jeres madpakker? Ja, det har vi. Skat, hvornår kommer du hjem igen? Lidt senere end jeg plejer, fordi jeg har taget en ekstra vagt. Okay, skat, så ses vi i aften. Næste scene. Far tog ikke på arbejde. Han tog over til en anden kvinde for at hygge med hende og være utro. Hej søde. Hej. Uger senere har Louise fundet ud af, at Per har været hende utro, og nu er de hos advokaten herr Carlsen for at skrive under på nogle skilsmissepapirer, da Louise ikke vil være sammen med Per længere. Velkommen, Louise og Per. Mange tak. Tak. Er I sikre på, at vi skal under på at skilles? Jeg er 100% sikker. Spørg hende. Jeg er sikker. Lad være med at diskutere, Per. Rolig I to. Papirerne ligger lige om bagved. Hvad med skruerne først? Jeg skriver under. Hold din kæft, jeg skriver under. Og så tak til Per, så dig. Skriv du under. Jeg vil ønske jer fortsat god tur i fremtiden. Mange tak. Hej hej. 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 Kom så børn, vi skal i skole. Mads og Bella, har I taget jeres madpakker? Ja, det har vi. Velkommen, Louise og Per. Mange tak. Tak. Hej. Prøv lige hvem? Kom så, okay. Vi er i gang. Den næste scene. Det der var den måde, du ser det på. Næste scene. Skulle jeg sige? Jeg siger ikke noget. Næste scene. Bare tog jeg. Hvorfor skal du skide, altså? Okay, næste scene. Far han tog ikke på arbejde, han tog over til en anden kvinde for at hygge med hende og være utro med. Så jeg lige pille næse, imens vi kører. Den er i gang. Okay, vi tager den ny. Kom skat, vi skal over bolle. Du ser mig. Kom skat, vi skal over bolle. Ja. Hvornår vil vi stoppe det? Jeg ved ikke, hvor længe du skal blive ved. Ja, nu skal du da få et stop. Og jeg tror ikke, før det skal nok ikke lidt forkert. Så skal du højere. Okay, men Kisse, når jeg ikke siger stønne mere, så når jeg ikke stønner mere, så stop. Okay. Jeg stopper den lige.